Hej, så blev det den 20. december. Så har jeg været min dejlige kone med igen. Ja, så fik han overtalt mig. Det tog lige lidt, det der overtalte. Det tog et par dage. Hun ville have, at jeg skulle love hende, der ikke var en skål. Et kranje i aften, men det kan jeg jo ikke. Nej. Så må vi tage den derfra. Mhm. Ja. Hvad gør du, hvis det er et kranje? Det ved jeg ikke. Den tid, den sover. Jeg er meget nervøs for, at den er stærk. Vi fik jo en 15'er i går. Eller jeg fik en 15'er i går sammen med Niels Ole. Så vi lader det være en overraskelse for os også. Så folk lige kan lide noget til. Tror du er heldig? Det er en simpelthen 6'er. En 6'er. Ej, hvor lækkert. Fedt. Det er bolcher. Og bolcher. Og så har vi Apsi med. Kan I se, det er bolcher her. Han tror jo som altid, det er katmad. Katsnack. Okay. Lykke lige her lidt. Nej. Det er spændende, hvad mor hun laver. Jeg finder det på en pose, det her. Ja, lige tæt op. Så. Så er Apsi. Spille det hele. Hvad var det for en smag overhovedet? Ginger og lemon. Mm. Ja. Jeg har også de der nier derhenne. Mm. Hvis du vil smage den nu. Vi skal skåle. Åh. Oh. Skål. Skål. Undskyld. Det var det første gang, jeg har glemt at skåle. Ja, og du går selv så meget op i det. Ja, det er mærkeligt. Mm. Smager ikke rigtig af noget sådan udenpå. Nej. Lidt kedeligt faktisk. Lidt citron. Meget lidt. Apro. Du prøver at knuse dem. Mm. Hej. Gå ind. Nå, det er højt af dem. Bare en lille smule. Mm. Jeg tror kun, jeg fik delt bolcher sådan lige ved siden af, hvor det var stærkt. Mm. Og du har ikke fået bolcher endnu? Jo. Har du? Det var bolcher dem, der vi fik, da vi var i Skanderborg. Nej. Men de var meget stærke. Det var 12 år, var det ikke det? 12 år, tror jeg. Ja. Men det er jo sådan, om det brænder meget, det her. Ja. Det var lidt hård siden. Ja. Men okay. Så er der kun 4 dage tilbage. Lidt stærk. Så vil du ikke prøve 9'er? Nej, tak. Jeg er lige så glad for, at det bare blev en 6'er. Jeg var overbevist om, at det var dødning om hovedet. Ja. Jamen jeg var... Nu kan jeg ikke huske præcis, hvor dag det har været de andre år, men jeg mener, at det er sådan lige de sidste dage inden. Mm. Spændende. Fordi en af gangene, det var på... Det var til juleafslutning. Mm. Den sidste arbejdsdag. Så jeg tænker, det er i morgen, eller i overmorgen. Jeg håber, du har en gæst med. Der håber jeg også. Der kan lide sammen med dig. Og bare det ikke er mig. Jeg er 99% sikker på, at vi har en gæst i morgen, men man skal bare lige... Nej. Jeg kan ikke love det mere. Alt det her corona. Ja, det er ikke så nemt. Mm. Der er flere, der spurgte, hvorfor videoen med Milla og katten ikke kom op endnu. Jeg skal nok lægge den op, men hun var selv sådan lidt i tvivl om den skal op eller ikke skal op. Og så blev jeg lidt i tvivl. Og nu har jeg lige godkendt den, at den skal op. Så vi smider den lige op som en bonus den 4. december. Så skal jeg nok lige smide den på playlisten også. Mm. Fedt. Er du sikker på, at du ikke vil have en 9'er? Nej, tak. Jeg tror, jeg skal have et halvt glas mælk bagefter, måske. Nej, det står jo klar her. Nå, ja, det var så med heldig. Ja. Kan vi lige trykke noget mælk frem. Det var sådan en, hvad skal man sige, en forsikring, hvis det nu var et kran, jeg tror jeg. Ja, jeg havde brug for, at der var noget, jeg lynhurtigt kunne få til at afhjælpe smerten. Ja. Mm. Jeg har ikke glemt at se, hvem der får den. En ting, jeg er sikker, det er, jeg får den. Mm. Ja. Det har jeg gjort hvert år. Ja. Så. Kan vi sige glædelig jul. Glædelig jul. Ses i morgen.